Evet, Rusya'nın çıkardığı eşcinsellere evlatlık edinme ve cinsel tercihlerini yayma yasağı getiren yasa bugün Danimarka'da parlamento meydanında protesto ediliyor ve biraz sonra göstericiler Rus Büyükelçiliği önüne yürüyerek topladıkları imzayı teslim edecekler. Til gengæld vil vi meget gerne opfordre alle, som under alle omstændigheder ellers havde tænkt sig at tage dertil, om at komme alligevel og vise deres mening på det tidspunkt. Vi har at han går under navnet Morten, som simpelthen på et tidspunkt synes, det her var simpelthen for strengt. Altså, det kunne ikke være rigtigt, at russerne skulle have lov til at gøre sådan noget. Så startede han en Facebook-gruppe, og inden man så sig om, så har alle sluttet om det, og de har også 7 forskellige organisationer, som alle sammen kalder sig To Russia. Vi skal høre om, hvad det her betyder for homo og alle mulige andre menneskerettigheds- og LGBT-aktivister. Velkommen til Christian Bigum fra Pan Idræt. Christian, du kommer direkte fra, jeg bilder mig ind, at det hedder World Out Games, og som blev afviklet for 3. gang denne gang. Vi har jo haft det her i København, og den her gang blev det afviklet i Antwerpen. Hvad siger sportsfolk, LGBT-sportsfolk om den her antipropagandalov? Der er enormt store reaktioner rundt omkring i verden, og der var omkring 100 nationer, der deltog i World Out Games. Uforudsete konsekvenser ved sådan noget her. Men nu må vi se, hvordan tingene udvikler sig. En ting er i hvert fald sikkert, at LGBT-sportsorganisationerne presser også på. Tak til Christian Bigum fra Pan Idræt. Husk, at I stadigvæk kan sende jeres underskrift direkte til Putin ved at skrive love og sende det til 1919. Det her er jo, som vi flere gange har fået at vide, et spørgsmål om helt basale menneskerettigheder. Altså retten til at være den, man er, og eventuelt fortælle andre om det ude. Hvor er det dejligt at se så mange mennesker bakke op om den her meget vigtige sag. Amnesty International er med i dag for at vise, at når Rusland vedtager en homofobisk lov og en anden lov om blasfemi, det juridiske angreb på religions- og ytringsfrihed kommer i kølvandet på sidste års retssag mod punkbandet Pussy Riot, som endte med de 3 bandmedlemmers fængsling for såkaldt homoseksuel propaganda. Den er et angreb på noget så fundamentalt som retten til at være den man er, retten til at være sig selv. Vi er her i dag, fordi Danmark siger nej til homofobi. Amnesty International samler underskrifter ind sammen med To Russia with Love på regn. Andre regeringspartier, Enhedslisten, ligesom at være. Uanset hudfarve, køn, alder, religion, handicap, seksuel overbevisning skal have mulighed for at leve et godt liv og have mulighed for at udleve sin drømme om et godt liv. Ingen skal undertrykkes.